Jeg har bestemt mig for at lave en pop-up-bog med historien om en lille kanin ude i skoven. Jeg tager et stykke A4-papir, som jeg folder sådan. Når jeg så folder den op igen, så har jeg her min skriveflade, og her skal mit billede, min baggrund være. Jeg har på nettet fundet et fint billede af en skov med en hytte. Jeg kunne også have tegnet. Jeg kunne selv have taget et billede, som passede til min historie. Og det billede, det limer jeg nu på her på øverste del af mit ark. Sådan. Nu skal jeg lave klar til figuren, der skal poppe op, så jeg lukker mit ark igen. Og efter hvor mange antal figurer jeg vil have, så tegner jeg sådan nogle streger her til en pop-up, og her til en anden pop-up. Den skal stå lidt længere ude, så de streger laver jeg lidt længere. Og så klipper jeg simpelthen ind. Jeg klipper igennem det billede, jeg lige har limet på. Sådan er det. Og nu kommer det eneste, der er svært. Det er, at de klip, jeg har fået lavet her, at de skal bøje modsat vej i forhold til, hvordan min bog den foldes sammen. Sådan. Og nu folder jeg lige min bog en gang til. Og presser godt ned på folderne. Sådan. Så har jeg ikke fået lim nok på der. Men hvis jeg nu havde. Så har jeg lavet her, det er nogle jeg har tegnet, nogle pop-up figurer. Og dem limer jeg på her. Og her, det var historiens hovedperson, der er på jagt efter en stor gulerod. Og nu lukker jeg min pop-up-bog. Sådan. Så kunne jeg lave en fin forside her, lime den på et stykke karton, farvet måske. Og så kan jeg lukke op for min fine pop-up-bog, og jeg kan skrive historien om en lille kanin her.